Et evigt aktuelt problem i Køge Kommune er åbenbart akutbilen i Borup, og hvorvidt den skal bestå eller ej, og hvem der skal betale for borgernes tryghedsfølelse i den vestlige del af kommunen. Byrådet vil bevare akutbilen, men kan de det? Det ved vi jo ikke, om vi kan. Det er regionen, der har fjernet deres andel af betalingen til akutbilen, og Køge Kommune har jo ikke råd til at betale de 2,4 millioner, som akutbilen koster, så nu har vi sendt et høringssvar, hvor vi gerne vil beholde den, og så tager jeg en snak med regionsrådsformanden om det er noget, der kan lade sig gøre. Har regionen i virkeligheden ikke lovet, at den skulle være der for et års tid eller to år siden? Se, sådan husker jeg det jo også. Jeg er faktisk ret sikker på, at regionen dengang sagde, det skal vi nok finde ud af, og den skal nok få lov at blive. Og dengang husker jeg også, at vi alle sammen jublede og sagde, så er alt jo i orden. Men sådan er det så altså åbenbart ikke blevet, og nu må vi jo kæmpe for at få lov at beholde den, eller i hvert fald prøve at finde en løsning for borgerne i Borup og deres tryghed. 1. december 2008 lød det sådan fra daværende regionsrådsmedlem Tommy Kamp. Den skal formentlig dække et større område, fordi at Køge Kommune er jo medfinansierende i øjeblikket. Det skal det ikke være i fremtiden. Der skal det være en ren regional opgave. Og det betyder, at når formentlig skal dække et område, der bliver lidt større, og dermed også noget af Ringsted. Men som udgangspunkt skal den blive Borup. Vi har fået mange protester, og jeg har fået henvendelser fra borgmesteren i Køge og sundhedsvalgsformanden Kjeldbager, og det må, så bliver vi nødt til at indrette vores system sådan, så det også passer til den efterspørgsel, der er hos befolkningen. Det, der bliver lagt op til, det er faktisk et beredskab, der har mange akutbiler. Det skal man være opmærksom på, at det er jo ikke bare de få akutbiler, vi har. Nu vi udbyder faktisk endnu flere akutbiler og skal have dem endnu flere steder på Sjælland, så den bliver supplement til et akutberedskab, som bliver bredere end det, vi har i dag. Den udgift, det er at drive sådan en akutbil, hvis det ikke er noget, kommunen kan løfte, hvad bliver resultatet så, tror du? Jamen, det ved jeg simpelthen ikke. Altså, nu vil vi jo gøre opmærksom på overfor regionen, at de faktisk fjerner en væsentlig del af borgernes tryghed omkring det at have en akutbil. Men hvem ved, om der også kan findes en løsning om, at altså, det er jo Roskilde Brandvæsen, der kører for regionen, og kan man måske finde en løsning sammen med dem eller noget andet. Men i første omgang synes jeg, at det er regionens problem, og derfor har byrådet jo også sendt et høringssvar til regionen om, at man vil altså ikke finde sig i, at man bare lige fjerner akutbilen. Og Roskilde Brandvæsen, de har jo noget med en 3 ambulancer her i området. Kunne man forestille sig eventuelt at lade den ene få plads i Borup? Altså det kunne man måske godt forestille sig, at vi kunne finde ud af en løsning på det. Men spørgsmålet er jo så, jamen ender det så med at koste Køge Kommune flere penge, end det koster i dag, og vil vi så det? Og derfor tænker jeg, at vi starter med en snak med regionsrådsformanden, og så må vi ligesom se, hvad han siger. Og så kan det være, at der er et tilbud, som vi simpelthen ikke kan sige nej til, hvor vi måske skal betale nogen penge. Men i første omgang handler det altså om at sige til regionen, at det her det er altså jeres opgave. Det kan ikke være rigtigt, at kommunen skal betale. Så under alle omstændigheder, købeborgerne kan være helt sikre på, at der arbejdes på sagen? Det kan man være helt sikker på. I hele Køge Kommune.